Frederik, han er lige kommet for at supporte mig. Da hende den første var på, der var jeg bare sådan, jeg skrev bare til ham sådan, jeg skal på toilet nu. God morgen, velkommen til min video. Lige nu er klokken 08:03. Og jeg har en lang og spændende dag i dag. Fy for fanden noget lys. Det er så nederen, at det er ved at blive så mørkt om morgenen. Jeg skulle faktisk have været ude af døren nu. Jeg vil gerne lige op og træne. Og så har jeg lige lavet morgenmad. Bækbrød, hylleost og ost. Selvom jeg har fucking travlt, så tænker jeg altså alligevel, at jeg lige skynder mig ned og træner. Fordi det har jeg ikke gjort i lidt for lang tid, fordi jeg lige har været på ferie. Jeg elsker at træne i Planet Nusa. Så i dag, der tager jeg det her på. Det er selvfølgelig lidt koldt, men... Så har de altså også nogle sindssygt fede trackpants. Dem tager jeg bare lige udenover, når jeg cykler hen til fitness. Whoops. Se. Shit, mand. Nu er jeg hjemme igen. Jeg troede faktisk ikke, jeg ville nå hele det der træningsprogram. Jeg har en, der hedder Solbjerg Skovbo, og Skovbo Fitness. Hun har lavet sådan en plan for mig, hvad jeg skal lave, når jeg er fitness. Fordi jeg er så usikker, når jeg er dernede, så det er bare rart at have noget at tage udgangspunkt i. Men jeg nåede før med det hele, så nu skal jeg bare skynde mig i bad. Og lige gøre mig en lille smule klar, og så skal jeg ind og have lavet mine vipper. De ligner pis lige nu. Var det ikke fedt, det her sæt? Jeg synes, det er mega fedt. Jeg har mega, mega, mega travlt som altid. Jeg skal være inde med min vippedame om 10 minutter. Jeg ved, jeg kommer til at svede. Derfor har jeg bare lige taget en t-shirt på nu. Og så tager jeg en anden trøje på senere, når jeg skal holde foredrag. Men se lige, den her jakke fik jeg i min forrige vlog. Eller den seneste vlog. Og så har jeg lige matchet den med gul sko. Se mine vipper. Jeg har lige fået lavet vipper. Jeg kom lidt for sent som altid. Men den her gang, så var det seriøst, fordi jeg havde et uheld med min cykel. Jeg er jo ikke særlig sådan sikker på en cykel, men er alligevel begyndt at gøre det mere. Men så min nye jakke, så hænger den fandme fast i baghjulet, så mit hjul det sådan blokerer. Og så var jeg sådan mega bange for at cykle. Så da jeg cykler resten af vejen, så prøver jeg sådan at holde jakken. Og så er jeg ved at styrte, fordi jeg gør det. Så det har simpelthen bare været frygteligt. Men nu er det blevet fikset, og jeg skal ind til mit management. Ej, var det snit. Bliver det bedre, det nye? Sådan her. Lidt mere anonym. Ja, altså meget mere normalt menneske. Ja, det synes jeg er lidt bedre end. Ja, jeg kommer ind til Halo nu, og som I kan se, så skal Silla have lavet en hudanalyse, og hun skal tage et billede, hvilket bliver rigtig pænt. Du kan godt lige stoppe mig, tak. Ja, sådan. Jeg udnytter lige, at Cecilie og Andrea de smuttede ned for at hente frokost, så nu skal jeg lige øve mit foredrag igennem. Jeg har slet ikke øvet det endnu, altså jeg ved ikke, hvad jeg tænker på. Jeg er ved og skide i bukserne, kan jeg godt fortælle jer. Jeg ved, det bliver endnu værre senere. Bare lige hvis I er interesseret, det er I nok ikke. Jeg skal lige høre, hvordan mit foredrag starter. Nej, jeg kan ikke. Jeg tror, at folk bare tænker, at det er mega nemt for mig, fordi jeg laver YouTube og er vant til at snakke, men jeg er kun vant til at snakke til det her kamera. Det skulle da ikke til 150 mennesker, eller jeg ved ikke, hvor mange der er. Hej. Okay. Hej. Altså, mit navn det er Signe Krag. Jeg er der. Fuck, mand. Hvor krummer jeg tager over det her? De gør sådan her. Fuck, hvor det er akavet at kigge på. Det beklager jeg. Jeg har også glemt at fortælle, hvad det er for et foredrag, åbenbart. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg kan fortælle om. Jeg skulle holde et foredrag for nogle folk i reklamebranchen, om hvordan det er at være influencer og lave YouTube, og sådan tale lidt om alt det her med generation Z, som er den generation, vi er i. I hvert fald blandt andet min aldersgruppe og lidt yngre. Og nej, hvor er det ægget, sorry. 24 år gammel, og så lever jeg af at lave YouTube-videoer og generelt bare content til de sociale medier. Content, det betyder indhold. Og lige hvis alle ikke var med. Nå. Lige helt kort om mig, så lavede jeg min første YouTube-video for omkring 4 år siden. Hold da kæft, det er godt, at jeg kan klippe i det her, fordi det gik helt af helvedes til. Og det er jo derfor, at det er smart at lave YouTube. Man kan klippe alle sine fejl ud, og i dag skal jeg simpelthen performe. Der kan jeg ikke bare klippe det ud, når jeg laver fejl. Fuck mig. Så er vi kommet. Vi er ankommet nu. Det er først om 2 timer, jeg skal holde mit. Så nu skal vi bare lige ind og se de andre, der skal holde noget oplæg. Jeg har allerede været på toilettet en gang. Okay, vi har lige været derinde i en time, hvor der er 2 andre sådan kvinder, der har talt om alt det her med generation Z. Og nu er det ved at være min tur, der er lige pause, og jeg har det dårligt. Jeg har rystet den sidste time, og har lyst til at tude. Frederik, han er lige kommet for at supporte mig. Da hende den første var på, der var jeg bare sådan,
Jeg skrev bare til ham sådan, jeg skal på toilet nu. Og sådan, da hun, altså sådan det sekund, hun går af, og så spurgte jeg bare derud. Så ja, fun fact. Tror du, jeg bliver god? Ja, jeg glæder mig. Det er sjovt at se. Hvad hvis du taber dine noter? Sådan, hvad gør du så? Hold nu kæft, du vil ikke sige sådan noget. Jeg skrev også til ham sådan, de andre har ikke noter, jeg har noter, hvad skal jeg gøre? Nå, jeg tror bare, jeg snakker for at holde mig vågen. Eller sådan, ikke tænke på det. Altså, jeg ryster, men det er også lidt koldt. Og du skal også være med, Blatt. Jeg skal være stille her. Ja. Ja, jeg vil fortælle lidt om, hvad jeg laver. Jeg har taget rigtig meget udgangspunkt i mig selv. Og jeg startede bare som hobby, hvilket jeg tror har været et godt udgangspunkt. Det der fik startet min sin karriere i sin tid, var at alle mine lort hjem fra eBay og Wish, og så testede jeg det, og folk synes, det var super duper underholdende. Altså f.eks. her kan man se en ansigt op fra mig og kids. Det er nok ikke super klimavenligt. Nu ved jeg jo ikke lige, hvad der er blevet filmet, fordi at jeg fik Sille, min manager, til at filme. Men det er overstået nu, og hold da kæft, der kom meget mundlort ud, men jeg tror, at du synes, det var okay. Jeg er lige metroen, det larmer lidt. Kan I høre mig? Reklame. Jo. Men nu skilles min og Frederiks veje igen. Han skal til fodbold. I er ligeglade? Nej. Jeg skal til et event nu. De er ligeglade. Nu skal jeg til et event med et skin beauty brand, jeg kan ikke snakke i dag. Der hedder CeraVe. Woohoo! So pretty. Det har faktisk været en sindssygt rar dag. Eller sådan, der har ikke været gråt i dag. Prøv at se himlen. Men det her er det sidste event for i dag. Først, jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Ej, men altså det der foredrag, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. De sagde, at det var godt, så det må jeg jo stole på. Men jeg tror også bare, at jeg er sådan min egen største kritiker. Jeg er altid sådan, det kunne du gøre bedre. Fordi hvis jeg synes, min YouTube-video er dårlig, så filmer jeg den jo bare om. Der var sgu kun one take her. Nu er jeg der næsten. Og jeg har fået en pakke! Hold da op et dårligt lys, hva? Jeg er kommet hjem nu. Klokken den er 21.55. Så jeg har været afsted siden klokken 8 i morges. Og jeg kan godt fortælle jer, at jeg er død. Men jeg har jo, som I så, lige været til event med CeraVe. Det er et amerikansk brand, der lige er kommet til Danmark. Og jeg synes faktisk, det er lidt perfekt timing, fordi at jeg i noget tid har overvejet at prøve nogle andre produkter. Jeg har i nogle år brugt Exuviance, hvilket jeg har været sindssygt glad for, men jeg synes heller ikke, det gør noget at prøve lidt forskelligt af. Så nu skal jeg prøve CeraVe. Det skulle nemlig være nogle produkter, der er rimelig budgetvenlige. Jeg vil være helt ærlig at sige, at jeg synes ikke, de er så pæne. Det er lidt ærgerligt, fordi at ofte så køber man altså også på grund af udseendet, men så må man jo bare trust det, der er inde i. Og det skulle også være sindssygt gode til eksem. Og jeg har fucking meget eksem, specielt sådan her. Ej, jeg tårer rundt lige nu. Altså, det må virkelig betyde, at jeg skal sove. Jeg bruger lige den her fra The Body Shop til bare lige at fjerne det meste makeup. Det var en sindssygt lang dag, men en sindssygt fed dag. Jeg kan faktisk godt lide, når jeg sådan lidt, ja, det lyder måske dumt, men når jeg maser alt sammen på en dag. Fordi så er det sådan lidt overstået, uden det skal lyde negativt. Men så for eksempel i går, så havde jeg en dag, hvor jeg bare var hjemme hele dagen og kunne ordne en masse praktiske ting. Det synes jeg er rart. Nogle gange ikke at skulle ud af døren, og andre gange bare at tage sådan en total run på dag. Så det må I lige skrive, om I godt kan lide, at jeg filmer sådan en dag, hvor der er run på, eller om I også godt kunne tænke jer at se sådan en dag, hvor jeg bare er hjemme hele dagen, for at se, hvad jeg laver der. Fordi jeg ligger ikke bare sover. Selvom det lyder lækkert. Jeg må ikke få våde vipper, så det er lidt problematisk at vaske mit ansigt. Det må man aldrig de første 24 timer. Ej, det her lys, det der ser dø over. Stop! Jeg bruger bare lige en øjencreme, jeg har fra Glam Glow. Og så bruger jeg deres ansigtscreme. God gammeldags YouTube. Tag lige en klat. Okay, den klat var ikke stor nok. Endnu en klat. Jeg bliver vel næsten nødt til lige... fuck, jeg skal have de her jeans af nu. Det er ikke det, jeg vil sige. Fuck man, jeg har været en pige, som der ikke har gået i jeans i sådan 2 år, til at have haft de her jeans på i 12 timer, da jeg er fandme stolt af mig selv. Men nu gider jeg heller ikke mere. Men det vil sige, det var, at vi kan da lige så godt lige se, hvad der er i den her kasse. Det er fra Laura Mercier. Elsker duftlys. Det er deres Translucent Loose Setting Powder i en ny version, der hedder
light catcher. Jeg bruger faktisk i forvejen den almindelige, så det her det må være en version, hvor sådan lidt highlighter-agtigt. Hold da kæft, hvor er det rart at få dem her åbnet. Jeg sidder helt for at få dem af. Derfor så tænker jeg også, at jeg vil afslutte den her blog, som har været meget sådan, nu laver jeg det, nu laver jeg det, nu laver jeg det. Men det har været en hektisk dag. Jeg håber selvfølgelig sindssygt meget som altid, at I kunne lide at se med. Give me a big ass like. Eller det behøver I ikke, det bestemmer I selv. Og vi ses bare i min næste video.